Almægtig Gud, vi takker dig, fordi vi på den her morgen må være i Jesu navn samlet her. Takker dig, fordi at du kommer og går os i møde i det ord, som handler om os, om vort liv, men som først og sidst handler om dig, hvem du er og hvad du gør. Herre, tag os ind i din nærhed for dit ansigt. I Jesu navn. Amen. Det hellige evangelium på 4. søndag efter Trinitatis står skrevet hos evangelisten Matthæus. Jesus sagde, I har hørt, at der er sagt, du skal elske din næste og hade din fjende. Men jeg siger jer, elsk jeres fjender, bed for dem, der forfølger jer, for at I må være jeres himmelske fars børn. For han lader sin sol stå op over onde og gode, og lader det regne over retfærdige og uretfærdige. Hvis I kun elsker dem, der elsker jer, hvad løn kan I så vente? Det gør tollerne også. Og hvis I kun hilser på jeres brødre, hvad særligt gør I så? Det gør hedningerne også. Så vær der fuldkomne, som jeres himmelske far er fuldkommen. Amen. Det her, det var en af den slags tekster, hvor jeg fik frit valg. Når vi sådan er sammen på en hyggelig seniorcamping, skal vi så ikke vælge en lidt mere komfortabel tekst end den her med fjendekærlighed. Og sådan er der jo nogle af de ting, som Jesus siger, hvor vi godt kan have tanken. Og jeg kan sådan lige nævne et par andre. Altså der, hvor Jesus han siger til en, gå hen og sælg alt, hvad du ejer, og giv det til det fattige. Da man er over i den anden af sådan nogle, kan vi kalde det umulige tekster, eller umulige udsagn af Jesus, eller det vi lige har haft for nylig i kirkeåret, hvor Jesus siger, hvis ikke du hader din far, din mor og din søskende, så er du mig ikke værd. Og jeg har på en eller anden måde tænkt, at vi bliver i de svære tekster, og skal lige tænke lidt over dem her til at begynde med. Fordi vi oplever vel egentlig alt for tit, at vi sådan enten kommer med en lille undskyldning, fordi Jesus siger her og siger, der havde nok en lidt dårlig dag, da han sagde det der. Eller bortforklarer dem på en anden måde. Men det tror faktisk, at virkeligheden er, at noget af det sådan meget centrale og stærke, det kommer vi til at møde inde i de her tekster. Og lad os begynde med sådan lige at kigge på, ikke dagens, men en af de to andre, jeg nævnte, den vi lige har haft i kirkeåret med at hade sin mor og far og sin søskende. For hvad er det, der er Jesu anliggende, når han taler så stærkt om vores allernærmeste relation og siger, at vi skal hade dem? Og jeg tror, at det gik op for mig en dag, jeg skulle køre på motorvej. Og lad os nu tænke, at vi skal til Aarhus, og vi kommer ind til Vejle. Og når man kommer derind, så er der rent faktisk to spor, der går mod Aarhus af motorvejen. Og den første, den kan vi frit køre ned på, men det duer ikke helt, at jeg siger, at i dag der har jeg sådan, jeg føler, det vil være bedst at køre ned i det andet rør. Det gør du bare ikke. Det er ikke bare sådan, det vil ikke være tilrådeligt at dreje ned i den modkørende kørselsretning. Det er sådan fuldstændig lodret at sige, det der, enhver, der møder dig der, vil sige, det gør du bare ikke. Og det, som jeg sådan ligesom tænker anledning, når Jesus taler om at hade sin nærmeste, så er det, at han skal have sat lige så tyk en streg under, at vejen til Gud går ikke gennem en forlængelse af forældreforholdet. Det er jo rigtigt, at noget af billedet af, hvordan Gud er, det henter vi
fra de billeder, vi har med os fra vores forældre og fra vores søskende. Men, og det er jo nok en tendens, Jesus siger, den kan vi godt have. Og derfor så siger han, nej, hvis du følger mig, så er du nødt til lige at få øje på, hvem er det, du skal følge. Altså, det er kun den vej, der går ned i det rette spor mod Aarhus, ved at følge den første nedkørsel. Og det er kun den vej, der fører til himlen, som hedder at følge ham. Og så vil han ligesom afværge alt, hvad der er. Ligesom tænkes, at Gud er en projektion af det menneskelige, eller hvad man kan finde på at sige. Så der kan ligge en virkelighed inde bag, som faktisk er meget afgørende. Og det tænker jeg også, der gør ved ham der fik at vide, gå hen og sælg alt, hvad du ejer. Men ham vi vil gemme til i morgen aften, der møder vi ham lige. Og så se på, men hvad er det, der ligger inde bagved her, når Jesus taler om at elske sine fjender. Der stiller han nemlig os ind i det arbejdsfelt, der hedder forvandling. Fordi alle ved, at det der, det sker ikke umiddelbart. Altså så giver ordene slet ingen mening. Men det er nogle af de ord, som tager os ind i behandlingen hos ham, som er vejen. Så det helt afgørende, det er jo, hvilken stemme, der siger det her. Og den stemme, der siger det, er ikke en diktatorstemme, men det er Jesus stemme. Så det er helt afgørende at høre dem fra ham, opdage, at det er ham, der siger dem. Og det er nogle af de ord, som så tager os ind i forvandlingsprocessen. I Romerbrevet kapitel 12, lige før det vi læste, der skrev Paulus, og tilpas jer ikke denne verden, men lad jer forvandle ved at sindet fornyes, så I kan skønne, hvad der er Guds vilje, det gode, det der behager ham, det fuldkomne. Altså, lad jer forvandle. Og hvad er målsætningen? Hvad er det skal bære hen imod? Det fuldkomne. Og vi aner jo, at hvis vores næste kærlighed skal være fuldkommen, så vil det yderste punkt være i den, at den kan elske sin fjende. Men det er ikke en automatik, der ligger i det. Det er ikke en kærlighed, der findes dybt inde i os et sted. Den må komme fra ham, som siger ordene, spejler ligesom tilbage til ham. Og så er det vigtigt, at den udfordring, ja, som Jesus sluttede tale med at sige, så vær I fuldkomne, ligesom jeres himmelske far er fuldkomne. At det slutprodukt, som han vil elske frem, skal vi lægge mærke til, det hedder fuldkommen. Vi hører det umiddelbart let som ordet perfekt. Og nu er det særligt de der er en par generationer yngre end os, som har det som sådan en kæmpestor svøbe omkring sig i øjeblikket. Perfekthedskulturen, 12-talspigerne, altså dem, der i den grad er martret af, at ting skal være perfekt. Men her bruges ordet fuldkommen. Og det er et, vi kan hente lidt ind fra skabelsesberetningen. Når Gud, der er et tema, der kommer igen i skabelsesberetningen, det er, at når dagene de var færdige, så Gud, at det var godt. Og når han kom hen til den sidste dag, så han, at det var godt, altså fuldkommen, men ikke perfekt.
Fordi det, som vi møder i skabelsesberetningen, det er jo, at Gud skaber en verden, hvor han sætter mennesket til at være med, til at deltage i verden, i den skabelse, som han har sat i gang. Og det er jo et meget sjovt, fordi vi har jo ligesom paradiset i begyndelsen af Bibelen, og vi har det i slutningen af Bibelen. Og i begyndelsen af Bibelen, der beskrives det med floden og haven og træerne. Og hvordan beskrives det i slutningen af Bibelen? Som en by. Altså, så Gud i sin paradistanke har mennesket, fordi det er mennesket, der har skabt byen, altså deltaget i skaberværket. Så når Gud skaber verden, og når han skaber noget, så skaber han det mod fuldkommenhed, ikke perfekthed. Hvis nogen maler et maleri og siger, her har vi det perfekte billede, så er der ingen, der må røre ved det. Så skal det jo bare stå der, fordi alle, der gør noget ved det, gør det jo uperfekt. Det har været perfekt en gang, men alle, der giver sig til at nørkel med det, de skaber noget uperfekt. Så det er ikke perfektion, der er målsætningen. Og der bliver vi, selvom vi er en helt anden generation end vores børnebørn, så kan vi godt blive fanget i at sige, er det perfektion, der skal skabes ud af det her? Nej. Vær fuldkomne, som Gud var fuldkommen, da han skabte, og skabte noget, som var i bevægelse. Og så nærmer vi os, at det er jo den skabelse og den skabelses kraft ved nåden og ved Kristus, som det her ord leder hen til, som det kalder på og tager os ind i og siger, at det er henne hos ham, som skabte ikke en perfekt, men så, at det var fuldkommen, da han havde skabt. Det er henne hos ham, der nyskaber, ikke ved det ord kun, som lød på skabelsens morgen, men det nye ord, som træder ind i menneskers liv og sind, når nådens og tilgivelsens ord kommer. Når han, som kom til jorden og elskede, før nogen elskede ham, mens vi endnu var fjender, der sendte Gud sin søn til verden. For at skabe det, som ellers ikke kan opstå. Skabe det, som er umuligt. Ligesom den første skabelse jo er umulig. Men Gud formår at gøre det. Det er den skabelse, som det her ord fører os ind i. Og en af de, der tager det meget tæt ind omkring sig, det er Brorson i den salme, som vi skal synge her bagefter. Den hedder, skal kærlighed sin prøve stå, der må den til din fjende nå. At du er mild, når han er vred, det er en kristen kærlighed. Og lad os følge den lidt, salmen. Så siger han, den lærdom er så besk og sur, som døden selv for vor natur. Det synes alt for tungt og svart for Adams flintehårde art. Og så kunne man tænke, ja, det er netop en af de tekster, som vi ikke skal hygge os med på en seniorcamping, men gå lidt udenom. Og da Brorson skrev sin salme, der skrev han 17 vers, og vi har kun nogle af dem med. Men han stopper ligesom den der med at gå udenom ved nogle af de vers, som vi ikke har med i salmebogen. Der skriver han nemlig, dog gælder her slet intet nej, så sandt du vil den rette vej. At elske dem, som elsker dig, det kan en hedning magelig. Men Jesus taler rene ord, som dog så få i verden tror. Undskyldning gælder ikke her. Din fjende skal du have kær. Han kender også godt indvendingen, og vi er stadigvæk i originalen.
du tænker, det kan aldrig ske, at elske dem, som os belæ, at kunne ville den så vel, som vil os gerne slå ihjel. Og der er det, at han så svarer med de vers, som vi skal synge her bagefter, hvor han ligesom beskriver den forvandling, som det her ord fører ind i. Ja, ser vi til vores egen magt, der er man let i harnisk bragt, og finder ingen kraft imod den gamle Adams olme blod. Lad hjertet komme ind i boet og smelte hen i Jesu blod. Der bliver Kristi milde sind i sjælen dejligt printet ind. Når vi ved troens lys og brand, hvor Jesu hjerte finde kan, da han for sine mordre bad, da de kun stod og lod deraf. Når vi beser i hjertens grund de mange svarer syndens pund, som Gud så gerne os forlod, for Jesu pine, død og blod. Altså, og så ender han ligesom med at sige, men, og det må komme helt hen til os, når ånden gør os dette klart, der tændes ud i sjælen snart den stærke kærlighedens brand, at man sin fjende elske kan. Altså, det er Guds under. Intet mindre. Hver gang det sker. Det kan aldrig nogensinde skrives ind i sådan en, hvis nu man skulle lave en vedtægt for missionshuset, og siger, vi laver en vedtægt, hvor vi bestemmer forskellige ting, og så alle, der kommer der, de skal elske deres fjender. Og jeg tror heller aldrig, det har været skrevet ind i nogen som helst kristen organisationskontrakt og sige, hvad er kendetegnet for os her? Og nogen sådan lidt mere karismatiske, de vil gerne sige, det er kendetegnet, at her sker der helbredelse, fordi vi beder for folk. Og sådan kan man have forskellige profiler, men jeg har aldrig set nogen, der har haft den der profil, der siger, her har vi fjendekærlighed inde. For lige så lidt som helbredelsens under, tænker jeg, er et, vi kan stå frem og bryste os af, at det kan vi her. Så er vi i samme grad overgivet til det fantastiske under, som Gud bestandig vil gøre i menneskers hjerter, i vores hjerter, når vi ved troens lys og brand, hvor Jesu hjerte finde kan. Der er det, at det under kan ske, at jeg ringer til en, som jeg egentlig altid har haft sådan lidt, der bare været lidt kulde. Fordi det her, det eksisterer jo i hele skalaen. Fjenden, og det er vel de færreste af os, der sådan direkte har nogen, der vil slå os ihjel. Det kunne man tænke, at i kriseområder, der er det her langt tungere ord. Men det findes i alle skalaer af almindelig kulde, antipati osv. Og det kan også være, at jeg en dag kommer til at sende en blomst til en, som vi fik et skævt ord, og så var der ingen af os, der var i stand til at få rakt hånden ud, og så kom der afstand. Men nu ved jeg godt, at sygdom, det er faktisk begyndt at være et alvorligt problem hos vedkommende. Og så får jeg mig faktisk taget sammen til at få sendt en blomst. Eller bank på en dør, som måske blev smækket en gang, temmelig hårdt. Og så tænkte jeg, det er også lige meget. Og så alligevel gå hen og banke på den dør. For fjendekærlighed, som det hedder, det er på alle, i alle nuancer og på alle niveauer. Og skal eksistere der. Og så kan det måske være meget godt at egentlig bare lade det slutte af med den bøn, som Brorson
ender sin salme med, og lad det stå der. Lad mig hjertens inderlige, min søde Jesus, elske dig og komme dine vunder nær, så får jeg nok min fjende kære. Og så alle dem, der ligger derinde midt imellem af almindelig varm venskab, og så helt derover og se, det var faktisk også min næste. Og som mennesker, så lever vi ikke for sig selv, for os selv, og vi dør heller ikke for os selv. Vi er sat i en verden, hvor vi kommer hinanden ved helt derud til. Amen. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, er og bliver en sand treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Herre, vi takker dig for dit nærvær, at du træder os nær, at du skænker os nåden og troen som gave. Og vi beder dig om, at du vil træde os så nær, at vi ikke bare kan gå uden om vor næste, selv den næste, som vi har et fjendtligt forhold til. Jorden og alle mennesker tilhører dig, Herre. Så vend os til dig og lad os med frimodighed og taknemmelighed bekende og tilbede dit navn. Lad dit ord have magt i os, så vi renses derved. Tak for din kirke, hvor du samler os under din tiltale. Tak for dåbens nåde, som du giver os at øse af hver dag. Tak for dit nådens spor, dækket for os, til styrkelse og samvær med dig og hinanden. Tak for dit nærvær, også på en camping som her. Tak, at du binder os sammen i dig selv. Vi befaler os i dine hænder med alt, hvad vi har. Vi beder for vort land. Beskærm vor øverhed, kong Frederik og hele det kongelige hus. Vejlede alle, der har ansvar, skal styre. Velsign regeringer og folketing, og velsign vores kirkelige og kommunale råd. Vær nær på sygehus og plejehjem. Vær hos de, der snart skal dø. Og vær hos de, der sørger over tabet af en, de havde kær. Lad sande og sunde værdier på ny for fremvækst i vores samfund, så ikke forvirring og tomhed skal føres ud i misbrug og destruktion, men lad os elske dig og dine bud. Giv os respekt for livet og for dets hellighed. Vi beder dig for den verden, vi lever i. Vi beder dig om, at der må kunne skabes fred i Ukraine og i Israel, Gaza og alle andre steder, hvor fjendskab bluser op i krig og drab. Vi beder dig om, at du vil holde os fast i din hånd alle vore dage og bære os til sidst ind i herligheden hos dig. Amen. Og lad os rejse os, som er apostlen til ønske hver andre. Vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds, vor Faders kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.